Hej alle sammen og velkommen til Dash Quiz. Et helt vildt sjovt spil, som jeg helt vildt godt kunne tænke jer at vise til jer derude, fordi det er så sjovt. Jeg er alene hjemme sammen med min søster lige nu, men jeg tænker, jeg vil lave en helt ny profil til min kanal. Okay, han har fanget det spøgelse. Og så vil den redde det, okay. Okay, right attack. Og så her og tab left, og så hold til magic. Ja, det vidste jeg godt. No. Now, Goblin Hills. Hvad er det her? Hero, I hope you do better than me. Altså helt, jeg håber du gør det bedre end mig. Please take this. Okay, så skal jeg tage noget. Så skal jeg tage 5 bomber, så skal jeg trykke her. Hvor sprang jeg intet? Så kan jeg opgradere level up skills. Og så liv her. Så er mere liv. Det er så ikke nu, det er først til næste runde, kan jeg gætte. Bum. Hvad er det her? Se på den her side. Når det er så noget magisk noget, okay? Og en magisk missil, den koster 5. Ja, det er godt nok lidt af det der mana. Så jeg skal spare lidt på det. Men den er ret god. Oh shit, man, jeg er ved at dø. Okay. Yep. Liv. Okay, nu har jeg mere liv. Bombe. Okay, så skal jeg bare ødelægge ham her. Lok. Dø. Yeah. Ja, okay. Nå. Nu er jeg fuldt liv. For sent. Dø. 2 liv. Shit, han skader meget. Jeg er så tæt på. Fuck. Jeg skal vinde over ham. Item shop open. Gear shop open. 50. Den har skader med, og den køber jeg. Defense liv. Selvfølgelig køber jeg den bedste. The magic shop unlocks at level 5. Okay, så er jeg nødt til at komme level 5. Jeg ved ikke, hvordan jeg tager imod den her serie. Men jeg kunne godt tænke jer at lave den til jer. Okay, jeg kan have 5 med dem. Så putter jeg lige her. Mane der. Jeg skal bare der. Så, nu kan jeg vinde. Det var lidt dumt, jeg brugte den fra starten af. Nå, et mindste koster de kun 10 kroner. Mega billigt. Dø. Nå, ja, du skal også dø. Ja, nu skal I alle sammen dø. Okay, nu kommer bossen. Jeg har ikke mere mana. Jeg skal nok have brugt det der. Ja, det er mit bedste at komme hertil. Dø. All around me are familiar
face is worn out. Okay. Han mister ret hurtigt liv. Du skal dø med det samme. Okay, dø. Fuck. Jeg vil vinde uanset hvad, så jeg vil trykke genopliv. Nå. Dø. Dø. Ja, selvfølgelig. Dø. Yes! Level up. Mere liv. Okay. Sådan. Dø. Jeg har 0% chance. Liv. Jeg dør på 0,2. Ting, de kan hele mig, og så skal jeg også have noget mere med til at gå ind. Okay, så hvis jeg klarer den, så kan jeg få gode sager. Den her, den er så dårlig. Nå. Okay, den her har mere damage. Nå. Ved du hvad, nu vil jeg faktisk gemme mit mane til bossen, på grund af det synes jeg er bedst. Det var ham, der er sværest. Det sjoveste er, at jeg har en kølle, men det ligner, at jeg holder en læg. På grund af, at den har jo den der ekstra skarp ting, eller sådan noget lignende. Jeg ved ikke, hvad det kaldes. Men det er jo bare, når man svinger den. Derfor giver det ingen mening. Okay, nu kommer bossen. Okay. Dø. Wow. Jeg nåede det ikke. Helt ny havregrød for Mr. Lortemand. Ej. Det går godt for mig. All around me are familiar faces, worn out. Nej, jeg er så tæt på at dø. Jeg havde reklamerne. Jeg synes, det var mega sjovt, indtil man ikke kunne komme videre. Nå, nu har jeg vundet over bossen. Endelig igen. Gå. Boom. Nå. Dark Forest. Nu kan jeg få det her magic noget, så kan jeg opgradere det. Jeg vil spare på alt det der medicin noget, bare til at jeg kan komme til bossen. Okay, nu kommer bossen igen. Jeg har vundet over den 2 gange, og det er 3. gang.
Nej! Jeg ramte forbi. Igen. All around me are familiar faces, worn out. Shit, jeg fik et chok blokeret. Jeg tror ikke, jeg vinder over ham. Men når jeg har så meget liv, så tænker jeg at gøre. What? Dø. Kom nu! Nej! Good game, Empire. Okay. Endelig vandt jeg. Nu kan jeg også høre musikken, ikke? Nu dør jeg. Ja, det gør jeg. Død. Og død. Okay, nu kan jeg opgradere det. Dø. 2 gange, okay, nu kan jeg opgradere. Damage. Det er meget godt. Det vil jeg opgradere. Sådan, nu kan jeg sgu nok bossen. Fjender, der stod lige her og fik en medalje for at have gjort det. Han mister meget. Så må han mister mere den her gang. Ej, jeg har allerede brugt det 2 gange. Jeg kan lige, han åbner munden, når han tager skade. Hvis jeg bemærker det. Den åbner ikke, hvis det bare er normalt. Så. Jeg kan lige sådan nogle krydsøjne, det kan ikke mening. Nå. Jeg fik det, okay, jeg fik det. Jeg fik C, synes jeg gjorde. Det så ikke. Ja, det så sådan ud. Jeg er så død på 0,2. Så nogle 2 vagtanslagt til templet, eller man kan sige. Yes, jeg ramte. Nu har jeg ikke mere mana tilbage. Lok. Jeg går lige stjålet. Det ser sådan der ud. Det ser ikke sådan rigtig stjålet ud. Det ser mere magisk ud. Win! Og jeg tog ikke engang skade. Det var vildt. Men nu kommer jeg til at tage mega skade. Okay, jeg fik C igen. 2 mana startede jeg med. Det er jo ikke nok. Så kan jeg jo få mit skade. Jeg ved ikke, om man kan høre det her på videoen. Jeg bare tester min iPad. Okay, jeg har lige slået min rekord. Skade. Sådan. Så er jeg død. Game over. Jeg håber, I tager godt imod den her serie. Det her er en episode. Altså, der er 2 episoder, som der er sammen. På grund af, at jeg venter til, at jeg kan få story mode. Story mode, det er sådan set klart i baner. Så ja. Like and subscribe. Halløj!